Hej og velkommen til Hosteshops videopræsentation til, hvordan du opretter produkttilvalg i din Hosteshop webløsning. Dette modul er for dig, der ønsker, at dine kunder skal kunne foretage individuelle tilpasninger til produktet under købet. Hvis du eksempelvis sælger t-shirts, kan du give dine kunder muligheden for at få deres navn broderet på t-shirten. Et tilvalg kan være gratis eller koste et tillægsgebyr. Vi starter med at gå ind i Webshop, hvor vi finder tilvalgstyper. Herfra kan vi oprette en ny tilvalgstype. Det første vi skal vælge er type. Afkrydsningsbokse er enkeltbokse med hver deres valgmulighed. Kunden afkrydser sine tilvalg og har mulighed for at afkrydse flere bokse. Dropdown er en dropdown menu, der lister alle muligheder, hvorfra kunden kan tage sit valg. Enkeltvalgsbokse er samme som afkrydsningsbokse, hvor kunden dog kun har mulighed for et enkelt valg. Hvis du vælger tekstfelt, kan kunden skrive sit tilvalg per tekst. Det kan fx bruges, hvis der skal trykkes tekst på en t-shirt. Jeg vælger enkeltvalgsbokse, og jeg skal nu udfylde en titel. Her skriver jeg mønster. I hjælpetekstfeltet skriver du en tekst, som hjælper kunden med at forstå, hvilken slags tilvalg dette er. Jeg skriver Her har du mulighed for at vælge et mønster på din t-shirt og trykker opret. Tilvalget er nu oprettet, og vi går tilbage. Vi kan nu se i oversigten, at tilvalgskategorien er oprettet. Næste skridt er at oprette de mønstervalg, kunden har. Jeg trykker derfor på plusset og skriver titlen striber og giver den tillægsprisen 10 kroner og siger opret. Vi har med det samme mulighed for at oprette en mere, så jeg skriver prikker og giver den tillægsprisen 0 kroner og opretter og går tilbage. Nu har vi to tilvalg i form af mønstre. Dem vil vi gerne tilføje som tilvalg på udvalgte produkter. Jeg går nu ind i produktkataloget under Webshop. Jeg vælger, at tilvalget skal tilvælges på Get Fit Sweatshirt og går derfor ind i Redigere, hvor jeg vælger fanebladet generelt. Herfra går jeg ned og finder tilvalgstyper, hvor vi krydser den boks af, vi ønsker, og her kan vi se mønstre, som vi netop har oprettet. Hvorefter vi gemmer, og vi kan se, at produktet er opdateret. Vi skal nu se, hvordan dine kunder vil se disse informationer. Vi går derfor ind i Se online. Vi kan her se vores produkt, og går vi længere ned, kan vi se her, at der står tilvalg. Og her står der godt nok med småt i dette tilfælde. Her har du mulighed for at vælge et mønster på din t-shirt, som vi har skrevet som note. Her kan vi vælge, om det skal være prikker eller striber, og som vi kan se, er prisen på striber 10 kroner. På denne måde kan du fremover nemt oprette tilvalg til de produkter, du ønsker i din webshop.